hedder Meline. Jeg er 21 år gammel. Jeg kommer fra Djursland. Jeg har opstartet det her, fordi at, jeg synes, det kunne være mega fedt. Folk har efterspurgt videoer, der er lidt længere, så derfor så har jeg valgt at købe en telefon, der kan beregnes til det her. Så der er masser af plads på og mulighed for at redigere. Jeg har simpelthen købt mikrofoner, så jeg skal høre mig bedre, og det vil I have fri mulighed for. Jamen, nu er vi ankommet til værkstedet, og jeg har fået nogle gæster på besøg, så nu glæder jeg mig bare til at vise jer dem og vise, hvad der skal ske. Så vi ses. Sådan her, ja. Ja, gør bare sådan her. Du kan godt smadre den. Ja. Halløjse. Hallo. Er det fedt, ven? Ja. Og de kan sagtens høre dig, for du har fået den her mikrofon på. Det er så fedt. Det er mor med i dag. Og hvem er mor? Mor, hun er Annette. Hej, Annette. Ja, det er så dejligt, de gad at komme. Vi har lige nogen ude i værkstedet forvejen, så dem prøver vi lige at skille os lidt fra. Men vores første gæst, det er jo ham her. Ja. Ja. Og hvad hedder du? Felix. Hedder du Felix? Og hvor gammel er du, Felix? 4 år. Og du er 4 år. Og hvad for en bil er din drømmebil? Rød. Er det en BMW? Den røde. Den røde. Den røde. C3'er nu. Sådan. Fedt. Jeg har faktisk lige skrottet den C3'er i dag. Jeg har skrottet min C3'er i dag. Vi skal altså simpelthen starte bilen nu. Felix han hopper ind i bilen. Og det bliver fucking fedt. Jeg stiller den lige her. Er du klar, ven? Skal du kigge med? Det bliver fucking fedt. Prøv at se. Er du klar? Det larmer, hva'? Wow. Og lige om lidt, når den er varm, så kan den skyde, så siger den puf, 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 puf. Og så larmer den rigtig meget, så hører man lige skal holde sig lidt på ørerne. Det er jo nemlig. Hvad er det god, skat? Så kan vi lige tænde noget lys for den gamle bil. Skal vi se, hallo. Det er bare roligt. Der går lige lidt endnu. Der går lige 10 minutter. Prøv at se, så har jeg sådan en her. Så kan du holde ved, når man skal ud og drift. Og det gør man så ikke i den her bil. Og så kan du se alt hernede, hvis vi lige filmer. Alt hernede, det står simpelthen på tysk i 6-3'eren. Det er mega fedt at have Felix med på kanalen, men vi har også hans mor med. Og vi skal også lige høre, at du er en car girl? Ja, det er jeg vel. Fedt. Hvad for en bil har du? Lige nu har jeg en Citroën C3. Perfekt. Det er altså en god bil, der. Ja. Selvom jeg lige har skrottet en i ja. Det. Ja. Det er lidt sørgeligt. Det er virkelig sørgeligt. Nå, ej. Er du så medlem af Car Girls? Nej, desværre ikke. Vil du ikke blive medlem? Jo. Selvfølgelig. Ved du, jeg har en flyer. Så kan du bare hoppe ind med at blive medlem med det samme. Ja, det vil jeg da gerne. Det kan vi da gøre i mellemtiden, når bilen bliver varm. Det gør, Felix. Skal vi gøre det? Ja. Ja. Fedt, mand. Nå, hvor gammel er du? Jeg er 24. 24, og så har du Felix. Jeg har en dreng mere. Ej, du er ung mor. Ej, hvor sjovt. Nå, ej, det skal du. Fedt, mand. Det er dejligt at komme. Det gør du. Mor, hun er også lille, ikke? Ej, hvor er det bare fint, hva'? Er det fedt? Skal ja, du kan bare have bare kigge. Kom, så film mig hernede. Wow. Gør det lige bare i den der røde en. En større motor, ikke? Kan du sige større Nem. Motor? Større motor. Ja. Nemlig! Felix, hvor lang tid tror du, det tager for en bil at blive varm, før man må sådan, give gas i motoren? Gas. Ja, give gas. Vi skal give gas lige om lidt. Det kan du tro, vi skal. Men hvor lang tid tror du, det tager, før bilen bliver varm, så det ikke ryger så meget ud af udstødningen derovre? Det ved du ikke. Et par spørgsmål. Du kan gå med ind i bilen og kigge det. Så kan vi se, at der er et termostat derinde, hvor man kan se det. Skal vi det? Fint. Men Felix, er du klar? Ja. Er du klar? Er det der, du venter på? Åh. Det lyder meget vildere udenfor. Skal vi prøve at gå udenfor og kigge? Skal vi det? Skal vi... Wow. Er det ikke lidt fedt? Lige lidt fedt. Det er fucking nice. Er det fordi, du kan se dig selv? Ja, kan du, se dig selv? Du kan snart se det på YouTube, så kan du se dig selv der. Så bliver du en kendis. Det bliver det fucking nice. Du har altså lige et hårdt lige der. Selv. Det bliver virkelig fedt. Nu når vi er varm i bilen, så kan den sige sådan... Også... Pops and bangs. Jeg begynder lige så stille. Mm. Det er fedt. Skal vi ud og høre det der, mor? Skal vi gå ud og høre det? Er du klar, ven? Er du klar? En. Mm-hmm.
Er det fedt? Sådan! Felix? Hej. Hej. Kan du godt lide 36'eren? Ja. Er den lidt fed, den der bil? Og hvad har du fået der? Hvad er det, du har fået der? Et kort. Et kort? Og hvad er der på det kort der? Jeg mener, det er car girls. Det er sådan nogle bilpiger. Kan du godt lide bilpiger? Det er fedt, jamen det er rigtig fedt. Kan du godt lide at være her i dag? Ja. Det var godt. Hvad er din yndlingsbil herinde? Det er sådan en. Er det sådan en der? En 36'er. Kan du sige det? 36'er. Nemlig. Og er det fedt at være her i dag? Det var godt. Hvor mor er henne lige nu? Der. Hvad gør hun? Hun smiler. Ja, det gør hun nemlig. Det var godt, Felix. Så du trykker på den lange pedal. Så du får busseren helt der frem. Det kan. Kan du godt? Nej, længst henne. Helt derhen. Den der. Til hvert her på besøg, og har de taget hjem igen. De skulle hen og hjemme hans bror. Men vi får sådan en anden pige på besøg. Hun er lidt yngre end mig. Jeg kender hende rigtig godt. Det er faktisk... hun er en ægte car girl. Hun er bare ikke gammel nok til at køre bil endnu. Så det bliver også fedt at møde hende. Hun er på vej. Jeg fik lige noget i vejen, så hun kommer desværre ikke. Men anden dag, så tager vi hende med. Jeg tænker, at vi starter med det her. Og så finder vi ud af noget andet senere hen. Jeg håber, I har nydt lidt af det, jeg har lavet bare i dag. Og jeg håber virkelig, at I støtter mig i alt det her, og vil være en del af det her, fordi at, jeg synes selv, det er fucking nice at gå rundt og filme og hygge mig med det. I forvejen laver jeg en masse TikTok, og det kan I nok også godt se, det linker jeg lige til. Men også fordi, jeg går så meget op i min bil, og I kan jo selv se her. Der har vi lige F30'erne, der holder her. Så. Men det var mega fedt, så tusind tak, fordi I gad at se min allerførste video. Jeg håber på så meget mere i fremtiden. Og nu hvor jeg allerede vil ikke prøve at se, om I kan like den her video, og så skrive, hvis der er noget, jeg kan gøre bedre. Det vil være vildt fedt. Men ellers, husk at subscribe. Er det ikke sådan, jeg siger så? Ellers, vi ses. Kan I have det dejligt derude. Hej hej.